Når sengen skal flyttes, åbner du først skuffen og tager fat i fjernbetjeningen. Tryk på seng op-knappen, til sengen er hævet til din arbejdshøjde. Når den rette højde er nået, trykker du på seng på hjul-knappen, indtil den grønne diode lyser. Det betyder, at alle 4 hjul er låst op og kan dreje sidelæns. Nu kan du trække sengen ud, så den er klar til at blive transporteret. Tag herefter fjernbetjeningen igen og tryk igen på hjul-knappen, indtil den grønne diode slukker og den røde diode tænder. Et hjulsæt er nu retningslåst, hvilket er nødvendigt, hvis man f.eks. skal transportere sengen ned ad en gang.